alle sammen, Halme Mor her. Nogle af jer kender mig måske som Halme Pi fra Instagram, og ellers så hedder jeg rigtigt Nana. I dag der skal vi spille noget online Pokémon TCG, og det bliver mega hyggeligt. Det er noget, jeg spiller utrolig meget, og jeg kan ikke vente med at komme ud og prøve at spille det i virkeligheden. Men indtil da, der må jeg jo nøjes med at spille online. Jeg har endelig formået at få bygget mit helt eget deck, så det glæder jeg mig til at vise jer og se, hvad I synes om det. Så synes bare, vi skal komme i gang. Så er vi kommet ind og er klar. Det er det deck, jeg har hernede, Lolleren, som jeg vil gennemgå med jer. Og hvis I har nogle tips og tricks, eller noget, I synes, jeg skal bytte ud, eller et eller andet, så skriv det endelig i kommentaren, fordi som sagt, så er jeg stadig ved at lære. Men lad os starte. Det første kort her, det er Minchino. For jeg synes, på en energy, så kan du skade 30. Så den er ret god til at have enden til at starte på. For der skal ikke rigtig bruges noget energi på den. Og dens udvikling skal nemlig stadig kun bruge en energi, men har til gengæld en ability, der gør, at du kan discard et af dine kort, og så trække to. Så den er super god til mig, især lige her i starten, hvor jeg ikke har alle de kort, jeg gerne vil have i mit dæk. Så har jeg Mareep. Det skal måske lige siges, at jeg kører et colorless og et lightning dæk, fordi det var lige de kort, jeg havde, så det var det, vi prøvede at sætte sammen. Der har vi Mareep. Egentlig også bare en god starter her for et energy, kan man simpelthen gøre, at din modstanders tur skader 20 less damage næste gang, og for to skader den 20. Så har den Fluffy, som også har en ability, som gør, at når det er min tur, så må jeg tage energikort fra min discard pile og putte på en af mine Pokémon på bænken. Og det er nemlig en mega god ability til en af mine main kort, som jeg jo så kommer ind på bagefter. Og der har jeg to Ampharos. Jeg kan egentlig bedst lide at spille med det her kort, da det kun er to energikort, der skal på, og så skader man 130. Og det synes jeg egentlig er ret okay. Men den anden synes jeg også er god, fordi hvis man får to energi, der skader du 90, men hvis nu din modstander har et energikort på sin hånd, så skader det her kort 90 mere. Så det er også ret godt. Chancen for, at man har energi i hånden, er ret stor. Så har jeg Skitty, og Spider, min hyldekort. Der er min dens ene energi, eller for en energi, der kan man simpelthen søge en stack efter et energikort og putte det på min hånd. Jeg har en plan om, at jeg gerne vil af med enten Minchino eller Skitty, og så få nogle flere af mine main kort, end da jeg ikke har så mange af dem endnu. Så har jeg Morpeko, også fordi det er bare mega cute Pokémon. men for 3 energi, der kan den skade 150. Så det er ret godt, men den har dens V-max form, som skader for 3 energi, skader den 180. Og også ikke god nok ability. Den har 300 HP, så det er også super godt at have med. Så har jeg Boltund V og Ampharos V, og det er egentlig nogen, jeg har med, og som sådan nogle fylde nogen, for jeg vil egentlig gerne af med Boltund V, og så have en ekstra, og så min main. Men som sagt, så er det bare lige nogle fyldekort lige nu, fordi at jeg ikke lige har alle kortene. Så har jeg Togekiss V og Togekiss V Max, som er en af mine, dem jeg prøver at have som min main. Og en mega god Pokémon til at starte på. Nemlig fordi, at hvis jeg får dens V Max form, så må jeg få kun 2 energi, skader jeg 120. Og så må jeg simpelthen vælge 2 helt valgfri kort fra mit deck. Og det er mega god start at få, fordi så kan jeg få dem på bænken, jeg gerne vil have, og få de trænerkort og de energikort, jeg nu skal bruge. Så det er mega godt kort, synes jeg i hvert fald. Jeg er mega glad for at spille det. Og så har jeg Blissey V. Elsker det her kort, for den skader 10, men for hver energi, der er på, skader den 30 mere. Så det var det, at når vi kan få en masse energier på bænken, eller på de bænkede Pokémon'er, eller på simpelthen i vores hånd, er det mega godt, så vi kan få skudt en masse energier efter Blissey, så den bare er klar til at skade rigtig meget. Og når man er, jeg har kun én, så jeg skal være ret heldig for at få den. Men er jeg så heldig at få den, så kan jeg virkelig også få proppet en masse energier på, og så kan den virkelig komme op og skade mere. Men det er i hvert fald en af dem, jeg rigtig gerne vil i hvert fald have 2 eller 3 i mit dæk af. Så har jeg min trænerkort.
Har jeg en level ball og en pokeball. Egentlig bare mest for at kunne få noget pokeball. Der kan jeg vælge valgfri Pokémon, så den er også mega god i tilfælde af, at jeg ikke har fået Blissey eller en Togekiss på min hånd. Og level ball er også super god. Jeg ville gerne egentlig bare have haft en pokeball mere i, men jeg havde kun to, så vi må nøjes. Evolution Incense er super god i forhold til, hvis jeg ikke har fået enten en Morpeko VMAX eller en Togekiss VMAX. Momochis og Potion, simpelthen bare heal damage. Jeg har fundet ud af, at det er meget rart for mig i det her deck at starte ud med at kan heal en masse damage, så jeg virkelig har tid til at kunne få en masse energier på min Blissey. Escape Rope og Switch har lidt samme funktion. Det er simpelthen så, at jeg kan få skiftet min aktive Pokémon ud med en af dem på bænken. Path to the Peak har jeg egentlig primært, fordi at jeg vidste ikke, hvad jeg ellers skulle vælge af de her Stadium Card. Men jeg har fundet ud af, at rigtig mange har nogle Stadium Cards, der giver dem en kæmpe fordel. Så derfor så har jeg den i tilfælde af, at jeg bare gerne vil af med deres Stadium Card. For jeg har ikke fået noget, der ligesom kan give mig en fordel nu. Så det er egentlig kun for at sabotere de andre. Professors Research har kun én, har kun brugt den meget få gange. Da jeg simpelthen skal discard hele min hånd, og så kan jeg så trække 7 kort. Copycat elsker det her kort. Jeg shuffler simpelthen min hånd ind i mit dæk igen, og trækker det antal kort, som min modstander har. Elsker det kort. Pokémon Center Lady igen, simpelthen bare hele noget damage. Og Hoppire til at trække nogle kort. Og det skal selvfølgelig også lige siges, at min Blissey herover, den er også hver gang, at jeg har skadet den modstanderens Pokémon, der må jeg simpelthen tage 3 energikort fra min discard pile og putte på min Blissey. Energi har bare så mange dobbelt colorless energi, som jeg kunne have i mit dæk. Og en masse af de her powerful, som giver 20 ekstra i damage. Og så bare en masse energi. Jeg synes bare, vi skal komme ind og spille. Og er vi klar? Vi leder efter en. Jamen, der er nogen, der tør spille mod os. Det er ikke sikkert. Men i hvert fald så er jeg mega glad for det her dæk. Og jeg kan virkelig mærke, at Blissey er virkelig et fedt kort, synes jeg, at spille med. Den eneste ulempe, det er, at den har så lidt i HP. Den har nemlig kun 250. Så jeg vil helt klart prøve at få bygget et dæk, hvor at min main har lidt mere i HP. Lad os se, My Toffee Cat, var det det? My Toffee Cat, hej med dig. Vi vælger Tails. Og fortæller der nogle af jer andre, der spiller det her online? Jeg synes i hvert fald selv, det er mega sjovt, og jeg kan ikke vente med, til de kommer med den nye app, som man også kan spille på telefonen, så tror jeg, det går helt galt for mig. Men og skriv gerne i kommentaren, hvis vi skal prøve at lave en livestreaming, hvor jeg kan spille mod nogle af jer. Det synes jeg også selv kunne være mega sjovt. Se om der er nogle af jer, der er bedre end mig, det er der helt sikkert. Så. Og vi fik faktisk en ret okay hånd at starte på. Så vi smider bare Togekiss ind som det første, og så smider vi bare noget ind her. Sådan. Så er vi klar til at starte. Se, nej, den person havde ikke en god, skal vi se. Det ligner i hvert fald noget ild. Så må vi håbe, at vi får Blissey ind ret hurtigt. Men det var også det, som jeg snakkede om før, at jeg vil rigtig gerne have nogle flere Blissey i mit dæk. Fordi at får jeg ikke Blissey ind, eller får en Togekiss VMAX, eller en Morpeko VMAX ind ret tidligt, så har jeg bare ikke mulighed for at skade særlig meget. Og da der ikke er nogen af mine kort, der har mega, mega meget HP, så kan det godt nogle gange være lidt en ulempe. Fordelen ved, at jeg spiller i de spil, jeg spiller her. Nå, det var da en nem sejr. Yay! Vi tager da bare lige en til. Men ja, prøv at se. Jo, hvis jeg skulle have valgt Hits, men det kan man jo altid sige. Jeg synes, det her, er der nogen af jer, der ved, hvor det her sleeves og deckbox er fra? Jeg synes, det er mega fedt. Nu har jeg spillet mod nogen, der har det nogle gange. Og jeg synes virkelig, det ser fedt ud. Men jeg ved ikke lige helt selv, hvor det er fra. Nå, lad os se. Nå, vi var da ret okay hånd at starte på igen. Kan vi da få Togekiss ind? Så må vi håbe, vi får VMAX'en lige om lidt. Har I forresten set, jeg har min lille supporter liggende herovre i
i stolen, så hæpper hun lige på mig. Det er godt med noget moral support, når det ikke går sådan mega godt. Nå. Det var da en irriterende en. Sammen, når jeg stadig sover. Skulle jeg måske lige have byttet rundt på dem i stedet for, men det... Vi vinder alligevel. Nå, men det jeg var ved at sige før forresten, det er, at fordelen ved, at jeg spiller... I det, jeg spiller her, det er, at jeg spiller mod... der er ikke de samme regler, som hvis du skal spille online. Så derfor spiller jeg mod nogle gamle decks, også gamle kort, og de har som regel ikke lige så meget HP, som de nyere har. Så det synes jeg også er ret rart. It's time to stop! It's time to stop, okay? No more! Nu cheese her. Tone har det lidt bedre. Ja, vi kan så ikke skade så meget endnu, men se om vi ikke får et eller andet, vi kan bruge til noget. Og skriv i kommentarerne også, hvis I synes, det er lidt hyggeligt at se noget TCG online, om det er noget, I vil se noget mere af. Jeg synes i hvert fald selv, at det er mega sjovt at bruge, ja, som sagt, utrolig meget tid på det. Nå, det ser da ikke ud til, at vi får noget. Nå, men så tager vi da bare chancen, og så giver den lidt mere... Ja, det er ikke altid, man er lige heldig. Men det ser heller ikke ud til, at Hot 95 får vildt meget. Hun har også kun én på bænken. Men fed coin, hun har. Jeg synes, var der nogle af jer, der nåede at få meget i boksen? Jeg synes, den var mega sjov at åbne. Ingenting. Og kunne godt forestille mig, at det måske var det, jeg kom til at starte med at lave, når jeg... skulle lave mit dæk i virkeligheden. Jeg er begyndt at prøve at samle kortene for det her dæk, men det er ikke lige alle sammen, man har. Og man skal jo have nogle stykker alle sammen, så det tager nok lidt tid. Så har man også en undskyldning for at åbne nogle flere pakker, så det er okay. Så det går jo faktisk ikke sådan helt vildt godt, det her. Det er også okay. Man kan ikke vinde hver gang. Men ja, det er også det, man kan mærke at med mit dæk her, at det kan godt blive et godt dæk, men lige nu er det bare ikke et mega godt dæk, fordi der mangler utrolig meget. Fordi jeg mangler de her kort. At for eksempel Ambrose og Flappy og dem har jeg rigtig mange af. Så det er måske ikke nødvendigt at have så mange. Det kunne godt se ud, som om vi taber nu. Men vi vandt også før, så det er fint. Er det hele? Og er der nogen af jer, der spiller online? Eller spiller i virkeligheden, hedder det? Og savner I at spille i virkeligheden? Jeg har aldrig spillet det i virkeligheden før. Så jeg glæder mig bare utrolig meget til at komme i gang med det. Men der må være nogen af jer derude, der har spillet i virkeligheden, som savner det lidt. Så tabte vi. Jeg har ikke rigtig set dækket fra sin gode side. Og ja, hvis I kan se en hund, der hopper rundt her også, så er det fordi, jeg har to hunde, og den ene hun ligger altid og er doven over i stolen, og den anden hun er bare en energibombe uden lige, så hvis hun ikke lige får opmærksomhed, så kan hun godt blive lidt, utålmodig. Og se, så kan man også starte med en hånd som det her, som man ikke kan bruge til noget som helst. Men så får vi nemlig bare lige lov at... Ja, til jer, der ikke kender spillet, så når det er, at man får sådan en hånd som det der, hvor du ikke har noget, du kan lægge ud, så får du simpelthen alle kortene blandt i dit dæk igen, og så trækker du en ny hånd. Det gør så også bare, at din modstander må trække et kort for x antal gange, det her det er sket. Det vil sige, det kan jo godt ske, i princippet kan det jo ske super mange gange i streg. Og hvis det gør det, så må din modstander bare trække x antal kort. Vi gemmer lige min Evolution Incense her til at starte på. Det kunne være, at man var heldig. Bum bum. Sådan en situation som den her kunne jeg være tilbøjelig til at bruge Professors Research. Men da vi er så tidligt inde, så vælger jeg simpelthen at lade være, fordi at vi kan lige så godt gemme den i tilfælde af, at vi får en dårligere hånd. Så lige nu kører vi bare stille og roligt og ser, hvad Santi 2625 han finder på.
Se, så fik vi hop her. Og vi fik Togekiss. Så begynder det at ligne noget igen. Det... Så vi kan få vundet for... Smidt nogle af hans kort i hans discard pile. Men ja, og hvis der er nogen af jer, der kunne lære jer, og tænker jeg at lære at spille det, simpelthen hvis det er, I ikke ved, hvordan man gør, men godt kunne tænke jer at, at vide lidt mere, så skriv det i kommentaren, så kan vi sagtens lave en lidt mere dybdegående video, hvor jeg fortæller lidt om de forskellige ting, hvordan man gør, og hvorfor man gør, som man gør, og alt sådan noget her. Det vil jeg meget gerne, selvom jeg stadig er ny, og jeg er begyndt at kunne reglerne der nogenlunde. Det, nogle gange vinder jeg da, så det må da betyde, at man ved lidt. Men skriv det endelig. Og nu er det jo en helt ny opstartet YouTube, så skriv, hvad kunne I tænke jer at se? Hvad kunne I ikke tænke jer at se? Jeg tror, der kommer en masse forskelligt. Pack openings kommer nok også til at gøre andet end Pokémon, da jeg har rigtig mange ting, jeg synes, der er sjove. Så endelig, skriv i kommentarerne, hvad I kunne tænke jer. Kunne vi nemlig få Togekiss ind her ret tidligt, og det gør jo så, at vi kan få Blissey. Og da jeg ikke har så meget energi på hånden, så vil jeg helt klart tage en dobbelt energy også, så vi bare kan få sat noget på med det samme. Så det her, det føler jeg i hvert fald, det var en noget bedre start, fordi vi fik Togekiss VMAX så hurtigt. Så det er også derfor, man kan mærke, at det kunne være fedt at få flere af den end os, så vi har en mulighed for at få, fordi at i princippet kunne begge mine VMAX'er lægge over i min discard pile. Og det får vi jo ikke rigtig noget ud af, eller ikke i min discard pile, min prize cards. Og det får vi jo ikke rigtig noget ud af, eftersom at det, man først skal vinde for at få dem. Vi healer bare lige lidt damage. Han kan godt vinde alligevel, men så har vi gjort lidt. Og vi vil gerne search igen. Jeg searcher ikke hver gang, jeg har spillet det her kort. På et tidspunkt, så kommer man til at have hele ens hånd hernede fyldt med energikort, og man har det, man skal bruge. Så er der ikke nogen grund til, at man tømmer sit dæk helt. Så der kan man lige så godt lade nogen være. For vi kan også se allerede her, der er jeg nede på 33 kort, og han er oppe på 40 kort. Og når man ligesom har tømt hele sin dæk, og spillet ikke er færdigt endnu, så taber man nemlig. Så vi kan lige så godt få gemt nogle af kortene, indtil at vi er lidt tættere på, eller hvis man mangler noget. Så man kan sige, at vi kan også kun sætte én energi på ad gangen, så der er ikke nogen grund til, at man har 10 energi liggende hernede, fordi at så vil det tage 10 runder at sætte på, så det er der ingen grund til at stresse med. En fordel er, hvis I andre er lige så dårlige til hovedregning, som jeg er nogle gange, at man simpelthen har en lommeregner med ved siden af. Fordi at jeg har gjort det mange gange, at jeg simpelthen har talt forkert, hvor det virkelig galt. Og så skader man lige præcis 10 for lidt, og så taber man bagefter. Og det er bare mega sur røv. Så det er altid en god idé lige at have en lommeregner ved hånden, i tilfælde af, at man ikke er mega skarp til hovedregning. Så det er måske ikke lige det mest cool at trække frem af tasken, når man skal ud og spille i virkeligheden, så har man lige en lommeregner liggende ved siden af. Men det kan også være, at det er helt almindeligt, man har det. Det ved jeg jo ikke. Men jeg glæder mig i hvert fald helt vildt til at kunne komme ud og også bare snakke med folk igen. Og ja, snakke om Pokémon og nørderiet og det hele. Det bliver virkelig godt. Jeg ser, nu er vi egentlig oppe på ret mange energier på Blissey. For det var det, vi kunne se før, at dens ability kunne gøre, at jeg lige kunne trække 3 energikort på. Men vi kan lige så godt bare lige få 3 kort på hånden her, og se om vi får et eller andet, vi kan få på bænken i tilfælde af, at vores Blissey skulle gå hen og ikke klare den. Se her. 310 er vi allerede oppe og skadet. Så det kan gå mega hurtigt med at få skadet en masse. Når du kommer op og kan skade det, du ligesom føler er... Du kan jo komme op og skade uendelig nærmest. Men når du ligesom kommer op og føler, nu skader jeg det, som jeg vil skade, så kan du begynde at bygge energi på de andre nede på bænken og fokusere på dem, så de ligesom er klar til, hvis nu at vi ikke kan bruge den. Nu var jeg ikke lige vågen her, så nu kan jeg simpelthen ikke bruge den, så det var jo ikke lige sådan mega godt.
heller ikke engang Switch sådan rigtigt. Vi kører bare en don. Så ser vi, den kan kun skade os 20 alligevel, så der er langt op til 250. Og så kan vi putte noget energi på vores Togekiss bagefter. Og eventuelt Switch den. Vi putter en Chino ind. Så tager vi en Draw Energy. Og så tager vi en Switch. Ikke kun 20, men den har også kun... nej. Det er en Evolution, så skader den mere. Fantastisk! Så vi tager lige en til. Og ja, det vil vi gerne. Jeg føler, det er meget sjældent, du har et dæk, hvor du tænker, her vil jeg ikke være først. Vi tager Morpeko ind her. Og Skitty. Fantastisk. Det der er med det dæk her også, det er, at hvis ikke jeg får en god start, så taber jeg højst sandsynligt. Jeg føler, ved andre dæks, jeg har spillet, det har så primært været theme dæks, der har jeg godt kunne redde den, selvom jeg har fået en dårlig start. Det kan jeg ikke rigtig her på samme måde. Nu står vi så i den situation, at jeg kunne godt opgradere til V-Maxen, men der har jeg ikke nogen skade, der kan, eller jeg har ikke noget, der kan gøre, at jeg kan skade ved mindre end 3 energikort. Så derfor så vælger jeg at beholde V herinde, fordi så kan jeg det i mindste skade 20. Og 20 på bænken. Det er nødt til bare at prøve sig lidt frem ved det at finde ud af, hvilken stil du godt kan lide at spille med. Og hvilken stil du ikke bryder dig særlig meget om. Men, og det er også der, jeg har bare fundet ud af, at det her dæk, det fungerer vildt godt for mig. Jeg skal bare have nogle flere kort. Her vi kommer op og skader en del her. Og det skader nemlig stadig 20 på hver... af de bænkede Pokémoner, som jeg ret godt I kan se her, er vi allerede oppe på 40 damage, og Kirlia har kun 70 HP, det vil sige, det skal vi kun gøre 2 gange mere, så har vi allerede fået en ud der. Og når du skader en ud, eller skader en, smider en ud, der er på bænken, så må du nemlig stadig tage din prize card, så det tæller stadig med. Så det er nogle gange noget, man også lige skal være opmærksom på. Og så fik vi lige blandet, så mistede vi vores V-Max, men det går nok. Jeg venter med at smide noget energi på Skitty, fordi at Morpeko har ikke engang noget som helst skade på sig endnu, så der er ikke nogen grund til, at vi stresser med at bruge vores energi på Skitty. Og tager vi den stille og roligt. Stille og roligt her. Men ja, som sagt, så er det mega sjovt, og jeg vil gerne i gang med at lave... der vandt vi. Så vil jeg bare sige tak for, at I gad at se med i dag. Jeg synes, det var mega hyggeligt lige at få spillet lidt TCG med jer. Og få involveret jer i den verden også. Som sagt, så er jeg ikke mester til det. Og ikke ekspert, så hvis I skal bruge nogle eksperter, så findes der mange andre derude, I kan spørge. Men jeg er ny, og jeg lærer, og jeg synes, det er mega sjovt. Og vil også bare gerne vise, at man behøver ikke have det perfekte dæk, og man behøver ikke være... mester for at begynde at spille. Det er så bare at gå ind og gå i gang. Så ses vi bare i den næste video. Husk at give mig et subscribe, hvis I har lyst. Og like filmen. Videoen. Film. Det er ikke en film, det her. videoen, hvis I har lyst til det. Det vil hjælpe utrolig meget med, at jeg kan nå ud til flere mennesker. Så vi alle sammen kan komme i gang med at spille noget mere TCG. Og åbne noget mere Pokémon. Vi ses i næste video. Hej hej.